kom et opkald om en stjålen genstand. En statue af en hest. En sølvhængst. Italiensk kunst. Flere millioner værd. Alene forsikringspengene ville være nok til en permanent ferie. Klienten var en yngre kvinde, høj, med øjne man kunne drukne i. Hendes sorte kjole stod i stærk kontrast med hendes perlehvide hud, ligesom stjernerne på nattehimlen. Vi snakkede om lidt løst og fast, indtil talen faldt på statuen. Hun mente ikke selv at have mistet den, men den nye nabo, der boede tæt på, havde udvist stor interesse for den, da han var på besøg. Det lød som en åbenlys gerningsmand, og han var oven i købet også tidligere straffet. Jeg besluttede mig for at aflægge ham et besøg. Jeg takkede for selskabet og tog over for at undersøge denne nabo. Huset så ikke ud til at huse en kriminel, men det samme kunne ikke siges om beboeren. Der var ikke noget, der lige sprang øjnene indenfor, men han virkede meget undvigende. Da jeg gik ud af rummet, tillod jeg mig selv at undersøge stedet lidt nærmere. Papirerne på bordet så ud til at lede til noget, der ikke var helt lovligt. Men der var noget under bordet, der fangede min opmærksomhed. Han kunne ikke snuse ud af det her. Drengene skulle nok tage sig godt af ham. Men jeg skulle nok klare det vigtigste. Hun lukkede mig ind med et smil, og det var alt, jeg behøvede fra hende på det tidspunkt. Vi talte hurtigt om sagen. Hun var især interesseret i fundet af statuens hoved. Jeg skulle til at gå, da hun spurgte mig. Du kan bare give mig hovedet. Jeg tænkte slet ikke over det, men gav hende lyde det dyrebare hoved. Der så ikke ud til at være mere at gøre her, så jeg takkede for samarbejdet og forlod hende, uvidende om en store fejl. Mysteriet var løst, og jeg sad og tænkte, mens landskabet rullede forbi. Der var dog stadig noget, der ikke helt passede ind, men jeg kunne ikke sætte fingeren på det. Noget af vores sidste samtale havde været mærkeligt, og så slog det mig. Du kan bare give mig hovedet. Jeg bremsede hårdt op og tænkte igen over det. Hvordan kunne hun dog vide det? Jeg vendte bilen og kørte med vanvittig hast i den modsatte retning.